Ja, kan jeg blive lige så god? Jeg må nødt til at prøve mig frem. Måske kan jeg det. Tænkt over, at du drømmer at være sådan en slags driblekonge? Jo, det kunne jeg godt tænke mig at blive. Det kan jeg godt hjælpe dig med. Skal vi i gang? Jamen, det kan vi da godt. Kom. Okay, Arne. Nu skal du bare høre. Prøv at du kan lave en god 1-1 finte. Eller dribling. Så skulle du have sådan lidt afstand ud af modstanderen. Sådan cirka her. Så modstanderen ikke kan nå at tage bolden fra dig. Du er helt herinde, så bliver så forsvaret, de snupper din bold, og de kan takle dig. Hvis forsvarsspilleren har 2 meter lange ben, hvad skal jeg så gøre? Ja. Hvis han har 2 meter lange ben, så ser du bare lidt mere afstand på. Hvis det er 2 meter lange ben, så tager du bare sådan. Ja, helt over. Nå, okay, det skal jeg nok gøre. Når du er herhen, så er det vigtigt, at du har spidsen på modstanderen. Hvis han har en stor næse, hvad skal jeg så gøre? Ja, så har du et stort problem. Men når du er her og dribler forbi, så skal du have acceleration, altså du skal have tempo på, så du løber. Jamen Thijs, hvad hvis man er fed og tyk, så man ikke kan løbe? Hvad skal man så gøre? Åh, for helvede, Arne. Så skal du droppe med det der Burger King. Okay, Thijs, jeg skal nok droppe det så. Men kan vi ikke gå i gang nu? Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you. Ja, så Thijs, hvordan går det med driblingen og alt det der? Ja, det går fint. Hvad med dig? Ja, det går sgu også stille og roligt. Ved at lære det og blive bedre til det. Bruh. Jeg føler, at det går lidt langsomt fremad. Ja, det er lidt.
som om at at jeg ikke kan få ordentlig afstand mellem vandet og det der. Så ja, det står jeg flot. Vi skal nok lære det i dag, det kommer snart. Ja. Forhåbentlig.